huske, da det kom. Tyske nazister. Hvor var du, da folkeopstanden brød ud? Lammen, patronen. Nu skal du se, hvad far har købt til dig. Jeg elsker dig. Jeg ved ikke, hvor længe jeg kan holde til det her. Jeg mødte en kvinde i går. Hun er ikke nogen, du skal blande dig i. Du skal ikke være bange på samme side. Jeg vil det. Karl-Heinz Hoffmann, Gestapo-Chefen. Flamme? Ich mache Ihnen einen Vorschlag. Sie fahren nach Schweden und bleiben dort, bis der Krieg zu Ende ist. Hoffmann har lige udnævnt dig til at være tyskernes fjende nummer 1. Jeg har fundet stikker. Hun skal likvideres øjeblikkeligt. Men jeg skyder ikke kvinder. Med en gruppe underlagt Special Forces, du gør, som du får besked på. Gilbert og fru Lorentzen var tyske modstandsfolk. Hvorfor så jeg det? De optræder det hele. Kom nu væk fra satan. Vi finder dem, vi vil gå efter, og så går vi efter dem. Der er ikke noget, der er retfærdigt eller uretfærdigt mere. Og det er lige startet.